Dels så er det nogle hyggelige mennesker, og dels så kan man få lov at sige sin mening. Det er jo ikke alle steder, man kan det. Man er med til at præge nogle ting. Man kan gå rundt og kigge på bagefter og sige, det har jeg været med til, og det har jeg været med til. Udover at det underholder mig, så er det jo vigtigt, fordi kommunen kommer nogle gange med nogle forslag, som er lidt hen i vejret, fordi at de ikke ved, hvad der reelt foregår. Og det retter vi jo op på ved at skrive til dem og snakke med dem. Og det har vi jo mange gange held med at komme igennem med.